Hvad så, Susanne? Er det godt i dag? Ja. Hvor godt. Er du glad? Nej. Hvorfor ikke? Jo. Er du sur? Ja. Er du glad? Ja. Godt. Hvor er vi på vej hen? På vej hen til Mindesmærket. Jeg har aldrig været herfor. Jeg har boet i Aarhus i 12 år, men jeg har aldrig været herfor. Ja. Det giver igen lyd.